Bare TP'en der. Hallo, så folk, velkommen til episode 1 af min Tears Gaming. I dag spiller vi på PX 2 kommer som jeg kunne skrive. Jeg skal nok smide et link til Askedal og server IP. Jeg har min gode ven Exis Bak, Oliver med fra Skype. Ja, hej. Shalom. Hvad der? Lol. Ja, jeg har et liv tilbage nede i sådan en lave. Så du? Det er bare TP, hvis jeg. Jeg går bare lige home. Jeg skal lige hurtigt have liv. Og det er ikke fordi han bruger noget fly. Jeg var heldig da jeg var. Hvad så? Jeg rører det ned. Det er ikke fordi han bruger flyhacker, jeg vil bare hurtigt på tasterne. Eller han bruger noget andet hack, noget så kommer det vi lava. Ej, Fire resistance på. det er en helt almindelig potion, så det er ikke så vildt igen, men Ej, men alligevel. Det redder også bare dernede i hvert fald. Lad os se sådan. Jeg synes lige det. Jeg er ikke dernede lige nu, bare lige så du ved. Ja, så jeg er bare spawn. Jeg kan så ikke gå back her lige om lidt. Jeg går lige ned og henter nogle potions. Nej, for så vil jeg da noget lava, tror jeg det. Ja, jeg går nemlig ned og henter nogle potions. Jeg har jo det der lille lager der. Ja, det er rigtigt. Så jeg går lige ned og se, om jeg har nogen der. Jeg har en del potions til lidt derhjemme, så det er... Fra solen. Jeg har en rimelig kæmpe hope, så det... Der er ikke nogen der ved. Så går bare ned og laver nogen i hvert fald. Fuck. Okay, men igen, det her chill gaming her, det er jo ikke noget, der er forberedt, det er egentlig bare rigtig fedt, så hvis vi skal den på random, så... Det er bare hygge skyld. Fuck! Der var en creeper deroppe, for helvede. Det er jo ja, som man siger, hygge skyld. Selvom det ikke er der bor så direkte. Det er magma cubes, man bruger. Hvad sker der? Jeg skal bare åbne det for den. Det var godt af mig, det der. Jeg går altså lige op. Jeg fik jo her mange sadler og alt det der, så dem skal jeg lige op med. Men du har ikke... Øjeblik. Okay, hvad laver du helt herovre? Jeg brugte en kommando, der hedder skråstreg jump. Satan, så skal vi jo til at finde det der igen. Jeg er jo gået væk fra det. Jeg har brugt jump og alt det der. Jeg lover godt det. Ja. Jeg tror lige det. Jeg kan bare tage at sige det. Hvor. Er det sådan, at du siger? Ej, det siger jeg sagde mig aldrig. Er det din kæreste? Nå, sådan har jeg ikke. Nej, det er kun der ved det, de her små piger herinde fra. Hold kæft. Nej, det er kun Isabella, han kan lide. Og Dina. Og Tess. Og Mabo. Hold kæft, og det var lige fint, var. Og dejlig lille Anne-Sophie, som han ikke kan klare. Men det er der ikke nogen, der har hørt, så... Slet ikke. Nope, det er det, jeg siger. Nej, det er bare noget... Guys, det er bare noget med, jeg har en på skærsen spiller herinde. Det er slet ikke noget, jeg har noget forhold eller noget, så det. Nej, ikke endnu. Så der lige var ved at vente, jeg holde kæft med det der. Altså, ikke noget. Slå fra lidt mere. Jeg havde egentlig optaget, jeg ved ikke hvor mange episoder det her, men de er for lange ellers. Jeg har optaget sådan et stop af sig selv, sige.
fjerne. Men der er alligevel et Det problem viste sig her. også, at de var rimelig lange, og så alt i alt der fyldte sådan cirka 10 videoer, 133 like. Han har så valgt at optage sådan næsten en hel dag, hvor han bare spillede. Ja, og det er en slags livestream. Ja, næsten. Ja, det er jo lige det. Jeg har mange gode ting heroppe. Og forresten Oliver. Nej. Satans. Hvad så nu? Nej. Det er jo lige det. Ved du hvad? Ja. Oh my god. Se der. Stod vores pigman. Det er væk, Oliver. Ja, de løber væk hele tiden. Pigman. Det er vist dit job. Jeg er pig. Jeg er pig. X er inde. Ja, men vi ved godt, du har gerne så vil have. Vi ved godt, du har gerne vil have noget. Jo, Thomas her, han starter altså også sin egen YouTube-kanal. Nej, sin egen server på et tidspunkt. Ja, det skal jeg ikke regne med. Sammen med Isabella og alle hans andre 45 kærester. Sammen med ham og alle hans andre 45 kærester. Så det bliver et spændende projekt. Kan jeg lige lov? Jeg synes, vi skal finde andre snakke om det der. Nej, hvem af dem skal vi snakke om? Det var sjovt. LOL. Din mor her, lol. Så er vi nede i børnehaven nu. Og jeg spiller sgu ikke lol. Ja, så er vi nede i børnehaven nu, eller hvad? Det var jeg, du er. Jeg ved godt, hvor vi skal gå hen af. Jeg tror, du er derhjemme lige nu. Ja, men hey, det er ikke mig, der har en pil i panden lige om lidt. Ups. What the hell? Der satte mig noget hop. Er det det? Nej, lad være. Okay, jeg skal nok lade være. Har du lyst til at få gris? Fuck til dig. Så hold da kæft. Jeg skal være godt fast. Jeg bliver bare fyldt med XP. Så lige det. Du må ikke fylde med XP. Kan du ikke selv gå over? Nej, faktisk ikke. Det er lidt længere nede. Du burde Jeg har kunne... en ting, tak. Ja, det ligger lidt længere nedad. Fuck, det er dig. Jeg kan sgu ikke samle det op. Det er ikke mit. Er det lige det? Hold kæft, hvad det er så færdigt til. Det slår på gris. Kunne du tænke dig noget JVK-salat? Ja, tak. Du tænkte dig godt om med din mor. Det er så slet ikke mærkeligt, det der. Kan I ikke bare snakke om din kæreste Isabella? Eller Dina? Ej, men I skal nok få at vide, hvem de er i de senere videoer. Der tror jeg vist også selv, de har en optræden. Er ikke noget med det? Hold kæft, Oliver. Jeg skal faktisk filme med Dina i morgen. Nej, det er først i morgen. Eller, ja. Det er i morgen. Det er på det tidspunkt, hvor vi filmer. Så det vil sige, det er nok her. Et par dage, hvor videoen er inde. Og der. Den 14. Den 15. fjerde går jeg i gang med at optage den 12. Ja. Så han vil være super glad, hvis I lige liker den video, der kommer ud. På forhånd, tak. Du mener de videoer, der kommer op på din liste. Ja, det kommer an på, om du har plads på computeren. Ja. Jeg har over nu, hvis der. Det. Det er en dejlig kommando. Og jeg tror, du får brug for det, hvis du skal have den anden server. Fuck.
Hvad? Nå. Det er sgu da egentlig et fedt tempel. Det er mega stort. Det er sgu da ret awesome. Ja, ja. Så det Jeg siger... han kan sgu det her. Ja, okay. Jeg overlevede. Jeg er... Please dræb ham. Så er det vist. Hey, jeg er sgu da mega... Der er mega mange. Hold da kæft, det var det med noget lyd. Der er altså herovre... TV. Shit, mand. Jeg håber. Det lille gast. Take it. TP for sat. TP. Dankeschön. Okay, du tager den der, så tager den her. Skal jeg se den? Vi har nemlig en masse... Okay, der er en der, så er der to... Flot, du har lige dræbt den ene. Chase, shit, sådan er toast. Ja. Det tager vi så lidt stille, men jeg er ikke vant til at snakke så meget, når jeg spiller. Det koncentrerer mig. Nej, jeg skulle ikke, når han optager, men andre gange så... Fuck. Kan knække jo kraften nok. Hold kæft. Altså det... Nu skal vi ikke snakke om den træls pige, jeg har snakket med over Skype på. Jeg skulle lige lade med dig, din tøse. Jeg vil ikke finde at lave det kan du ikke. Og så for satan der. Hey, jeg har fundet flere. Prof, af for helvede. Er du en profar for helvede? Det lyder sammen af mig hårdt. Det lyder ret hårdt, det du laver. På en måde. Det er lige det. Og så spawner jeg selvfølgelig lige et par af dem her. Okay, der var lige 4 i rap her. Og jeg fandt der, hvor vi var før, der med alle de der kister og alt det der. Så jeg er på vej tilbage til det gode sted, der hvor jeg faldt. Ej, jeg har fundet det. TP to me. No fucking face. Jeg er derovre. Jeg er derovre nu. Jeg har lov herovre. Jeg kan ligesom her. Jeg har en kiste her. Den røg sådan noget den der. Guld. Juhu. Juhu. Okay, jeg kan bare det her med at ramme. Fuck. Så var jeg ved at gå ud af. Jeg har endnu ikke fundet hovedet. Ej, jeg har fundet der, hvor jeg løb rundt før i hvert fald. Og der er et hoved på. Nå, okay. Så havde jeg en... jeg rød lige skråstræk på back. Ja. Hvad havde du der? Jeg har rød, eller en sort her. Nå. Jeg kunne lige se det på lang afstand. Der er 2. Løse. Jeg er der, hvor jeg var før, kan jeg huske. Okay, jeg har lige fundet 2 eller 3. Kæft, nogle idioter. De vil altså bare lige hoppe lige hen over det hele. Hopper sig selv ned. Var det dig, eller bare der tog den der? Det var dig. Hey! Hold på bag dig! Jeg kan godt se dig. Dag. Fuck. Okay, der kom lige en, der skulle give mig den hårdt der. Eller? Ja, 2 sekunder. Jeg skal lige på toilet. Til...
Vi ses klokken 9. Ej, 2 sekunder. Okay, det er hvad jeg kan kalde på random. Du faldt så ned der. Kæft, det ser fedt ud. Jeg har ikke fået noget for på hovedet, men altså. Hvor kæft, hvor er de dumme. Selvfølgelig skal vi dø, ikke? Så i hvert fald tilbage, ellers er han der i området. Det er ellers seriøst, hvor fanden er han lige? Det var det der. Så. Kæft, det er flot det der, mand. Det er flot det her sammen at se rigtig godt. Kan jeg jo se, hvad jeg kan finde det? Det er ikke mig, kan super. Selvfølgelig skal der stå den net og pisse herop. Og weather pisse. Typisk. Ja, du faldt så kæft, hvor er det dumt. Hold kæft med de dumme. Det skal stærkt det her, nå det. Hold da. Hvad har en gang i den der? Kører det her? Kører det bare pisse? Ej, shit godt. Tror jeg det her over? Ja, selvfølgelig. Jeg skal også væk. Jeg skal bare fuck ned og tak. Hvad er der vej der? Ja, men selvfølgelig. Hvad er det der? Ja, det var flot. Jeg dør bare sikkert. Nu er det svigt også, at jeg kom tilbage. Hvad sker der? Der er en sort herovre. Jeg tror det er bare sådan det herovre. Nu vil jeg ikke. Hvorfor skal det der angribe mig? Jeg tror lige vi stopper episoden her. Shit. Fuck. Jeg stopper episoden her. Tak fordi I ser med. Hej hej.